tillykke med sejren i dag. Ja, tak. Vil du sætte et par ord på scoresejren? Ja, men jeg havde en forventning om, at vi skulle have en god oplevelse, og vi ville kun få en god oplevelse, hvis vi lagde noget energi i det, og hvis vi var fokuseret og koncentreret fra start, at vi skulle lade bolden gøre arbejdet, undgå for meget kontakt med dem, og så var det bare et spørgsmål om tid, hvornår det knækker. Det synes jeg virkelig, spillerne led op til i dag, så jeg synes, det var en god oplevelse, som jeg også lige sagde til dem. Så de fik vist sig godt frem, synes jeg, og det var tydeligt at se, at vi var et ligahold, som præsterede på et godt niveau, synes jeg. Hvad vil I tage med videre fra den her kamp til jeres næste kamp? Nå, men nogle af de gode bevægelser, der var for hinanden. Og så har flere af dem forhåbentlig fået tanket noget selvtillid ind i forhold til at få lavet nogle mål og komme frem til afslutninger. Og der var mange variationer på målene. Det var både gennembrud siderne og indlæg. Der var også langskud udefra. Der var kombinationer direkte igennem feltet, og så var der også nogle gode individuelle udfordringer. Så forhåbentlig har de fået tanket en masse selvtillid i forhold til det, man har fået lavet mål. Tak for det.